Hej med jer, så er det søndag igen. Det er ugeopdateringstid her fra minflue.dk. Velkommen til Storvorte, hvor jeg har brugt lidt af ugen på at lede efter nogle af de her tidlige åhavørreder. Jeg har haft faktisk nogle stykker af sådan nogle små, korte ture, der hvor det begynder at blive mørkt. Og jeg har aldrig oplevet noget som helst fiskemæssigt i hvert fald. Der er så småt begyndt at komme lidt fisk i åen, men der er bare rigtig, rigtig langt imellem dem. Men ved I hvad? Når man kommer ud til åen og går, lyset forsvinder, og naturen bare larmer, så er det faktisk rigtig, rigtig fedt at gå der. Også selvom der ikke lige sker noget fiskemæssigt. Det skal nok komme. Det er jeg helt overbevist om. Det plejer det at gøre, så hvorfor pokker skulle den her sæson være anderledes? Sinkliner, som jeg typisk går med her i starten af sæsonen, den har jeg fået igen den her med en kort synke 3-spids på. Noget at få lavet lidt øjer på, så der er et øje i fronten på, og der øje i bagenden på, så det er nemt for dig lige at koble det på. Så vil du i gang med det her lidt tidlige fiskeri efter havørerne og mangler sinktibliner, så er de kommet igen. Der står jeg fjernet. Så er de kommet igen, og jeg har noget at få lavet lykker på, og link til det får I lige hernede under. Udover jeg har lige gået aftenerne ude ved åen lige og let efter en havørre og slappet lidt af, så har jeg fået bundet en hulens masse laksefluer, og det der er, det er den her premiere, laksepremiere i Norge, den nærmer sig altså med hastige skridt, og det er også gået op for jer. Så jeg har haft rigtig, rigtig travlt ved fluestikket med at binde nogle af de her lidt større rørfluer i en lidt tung udgave til de tidlige laks. Det her, det er sådan en villigon-agtig ting, med en gul underving, orange mellemving, lang sort overving, flashy, bundet på et tungt rør, kommer godt ned. Det har der været travlt med. Og det er der fortsat heldigvis for det, og mange, mange tak for jeres bestillinger. Hvis I selv sidder derude, åbner jeres flueæsk og tænker, hold da op, den er godt nok slet ikke klar til at tage til Norge, den her, så må I i gang med fluestikket og binde nogle af de her fluer. Man kan lave nogle fluer, der faktisk fisker ganske godt, ganske effektivt, har noget vægt og noget fylde på, som gør sig godt til det her tidlige fiskeri, og det behøves ikke tage en masse tid at binde dem. Det vil jeg lige binde sådan en med jer lige om et kort øjeblik. Det bliver sådan en Thunder and Lightning forsimplet udgave. Den der orange-sort kombination, den gør sig altså bare godt i rigtig mange vandløb og rigtig mange elve. Så sådan en binder vi sammen lige om et øjeblik. Så hvis I står og mangler lidt fluer for at få fyldt jeres flueæsk op, inden I skal afsted, så har I altså muligheden for lige at følge med og se, hvordan det nemt hurtigt kan gøres, også på en effektiv måde. Running liner. Hvis I står og mangler det, jamen så har jeg dem her. Jeg har fået lavet nogle stykker af dem mere med øjer på, så jeg har en monofil 50 punds running line i en udgave med et øje på, eller med et øje i begge ender. De ligger på webshoppen, og dem her i 31-38 coated running liner. Ikke noget hokus pokus, bare helt almindelig standard god flettet kernekodning på 031-038. Link til både de her. Og dem der får I lige her nedenunder, hvis det er sådan, I mangler det til jeres laksesetup, inden I skal nordpå. Så ind og put i kurven, hvis I mangler noget. Mangler I nogle fluer i jeres æsker, så tag og følg med. Så løber vi hurtigt igennem sådan en forsimplet udgave af en Thunder and Lightning. Så er I kommet lidt tættere på det hele, og vi er klar til at gå i gang med sådan en forsimplet udgave af en Thunder and Lightning. Det jeg starter med, det er lige at tage sådan et 2 mm rør her. Og så tager jeg og varmer en krav i bagenden af røret. Sådan der. Så vender vi lige den om en gang. Det der så er, man skal vurdere nu her, det er, hvordan man gerne vil have den her flues krog til at sidde fast på fluen. Og det der er, det er, hvis man tager, og det vi bruger som krop her, det er sådan en 12 mm tungstens tube, og det er simpelthen for at tilføje en hel del vægt til den her flue, så den kommer godt ned gennem overfladestrømmen, når fluen lander. Hvis nu vi har haft de her massive snesmeltninger deroppe, så er der klart, der er meget vand og der er strøm og så videre, så for lige at komme ned hurtigt under det, så godt med vægt på kroppen, og det gør man altså i form af sådan en tungstens tube. Og så i det her tilfælde i 12 mm, det giver altså noget vægt. Hvis nu man enten bare vil fiske med løs krog, eller med et lidt større krogstyr på, så tager man lige
lægger en dråbe Zappergap på her, skubber den op imod, og så er man kører klar. Så kan man tage de her lidt større silikonslanger, der har sådan en yderdiameter på 3 mm, og så montere opover. Så kan I se, hvis man vælger den i den her gullige udgave, jamen så har man det gule islet i den her Thunder and Lightning flue. Så det er den ene måde på det. Der får man et krogstyr med noget farve på, lidt store diameter på, og kan sagtens holde de her lidt større kroge. Hvis man gerne vil have sådan, at krogstyret bliver en lille smule tyndere i det, holder krogen lidt bedre, så kan man gøre det på en lidt anden måde. Så for at få det her gule islet i den forsimplede Thunder and Lightning, så gør vi sådan her, hvor vi tager og sætter røret på, kraven er brændt, og så tager vi sådan en gul tråd. Den her, det er den her UVR-tråd, der er ganske fluorescent. Og så laver vi simpelthen sådan en lille bot her bagtil. Klipper væk. Og så giver jeg nogle vendinger her henover. Lige tager et par tørn mere. Der. Det passer vist meget godt. Så laver vi et par afslutninger her. Man skal være lidt forsigtig med det her tråd, fordi det er ikke så stærkt igen. Det er lidt mere som flos, end det er som bindetråd. Men det giver altså en rigtig, rigtig fin effekt til fluen. Sådan der. Så har vi mulighed for efterfølgende at tage vores tynde, det her mikrokrogstyr, en klar udgave, og skubbe op over. Og så har man krogstyret, der er en lille smule tyndere i diameteren, og hvor krog, hvad skal man sige, holdet, eller der, når man sætter krogen ind i røret, så sidder det altså bedre fast, end det gør i det her. Smag og behag, nogle fisker også med krogen helt løs, så den bare svinger bagved og har en tiltro til, at det gør det bedre, og så skal man selvfølgelig gøre det på den måde. Nu laver vi lige den her løsning som flue. Vi tager lige, hvis man skulle gøre det helt rigtigt, så fik den gule bot her lige en drop lak, og så skulle det sidde og tørre lidt, men det gider vi ikke vente på. Zappergap på. Zappergap gør det godt. Lad være med at putte lim ud på kanten, så limer det sig fast. Inden man tager den i brug, så tag låget af, giv hele gevindet og topstykket eller overdelen derop en gang med vaseline, så gør det altså, at låget ikke sætter sig så nemt fast i hvert fald. Det kan ske, hvis man får drøbet lidt udenfor, men en gang vaseline på, gevinder derinde og op på toppen, så sker det altså ganske, ganske sjældent. Så tager vi vores tungstensrør i de her 12 mm og skubber op imod. Sådan der. Så kan I se, så har vi egentlig plads her til, og vi kan egentlig gøre det, inden vi går i gang med at binde fluen. Så har I set, hvordan det ligesom kan gøres. Så tager vi den her tyndere udgave, og vi gør lige sådan der. Der kan I se forskellen, vil jeg tro. Den her kan faktisk... Den kan faktisk snilt hoppe ind i det der 3 mm silikonslang. Så diameteren herpå er noget tyndere og lidt mere elegant, hvis man er til det. Og så tror jeg godt, vi kan få det her på, og så binde videre på fluen. Så har man sådan et krogstyr her, i stedet for. Sådan. Jeg tror godt, vi kan den siden der. Det går vist. Sådan, så er vi klar til at gå i gang med selve fluen. Sort bindetråd på. Lige her foran vores tungstens tube. Og så kan vi lige give det en lille dråbe lak her i indbindingen, for lige at sørge for, at vi starter med et stærkt punkt på fluen. Sådan der. Den her forsimplede Thunder and Lightning laver vi med et orange hakkel, orange underving af polarrev, og så et blåt hakkel på, og en overving af sort marble fox. Så det er opbygningen på det. Første hakkel, det er det her orange, sådan en hønesadel fjer. Tager vi lige og binder ind herude i spidsen. Der.
Og så gør vi det, at vi bukker fiberne her på den side, der kommer til at vende ind mod rør. Og det gør vi simpelthen for at få det til at ligge sig pænere, når jeg begynder at tørne nu her. Lige hakkelklemmen på. Og så tørner vi simpelthen. Og stille og roligt. Tørn tæt liggende ved siden af hinanden. Og her i starten af sæsonen må der godt være lidt størrelse og lidt volumen på fluerne. Så der bruger jeg, nu ser vi lige når vi kommer i gang, men der bruger jeg nok hele fjeren her på ligesom at bygge det her orange hakkel op. Stille og roligt sidder lige og tørner og sørger for, at fjeren er bukket. Bukket med bagud. Sådan der. De fjerner. Så vi har en bare fjerstam herinde at lave indbindingen på. Og så simpelthen lige giver, og det her, det skal jeg have plukket væk. Sådan. Lige giver et par tørn for at stramme det på plads, så klipper vi stammen væk her. Der. Det var første skridt. Det orange hakkel. Dels for at give lidt fylde her, og grunden til, at vi starter med at lægge hacklet, det er for ligesom at udjævne den der højdeforskel, der er på tungstensrøret her. Og så på det tyndere inderrør, som vi binder på. Orange hackel klar. Så er det orange undervingen. Og fluen her kan man selvfølgelig lave i den længde, man ligesom synes, der matcher den el og de vandforhold osv., man skal fiske under. Ja, der røg for meget væk. Vi prøver lige igen. Det er lige med bare lige at få fjernet lidt af det her underuld, men der skal ikke fjernes for meget, specielt ikke når vi godt vil have en flue, der egentlig syner lidt, så skal der bibeholdes lidt af underulden, og nogle af de lange dækhår selvfølgelig også, for at få den her fine taperede vinge herpå. Ja, det passer vist meget godt. Og så lægger den op, vurderer hvor langt man ligesom vil have fluen til at være, den sort vinge, den får vi nok herud. Så det passer. Det passer meget godt der, tænker jeg. Lige laver et par tørn, så trykker jeg lige en lille smule med neglen her ovenpå, for at brede vingen lidt ud, strammer lidt til, ikke for meget, så springer tråden. Sådan der. Så har vi den orange underving i vores forsimplede Thunder and Lightning udgave. Og så skal vi have klippet det her overskydende væk. Og begynder jeg at løfte her i, så kan jeg godt risikere, at jeg løfter lidt i mine indbindingspunkter. Så der lægger jeg lige, kører lige så stille rundt og klipper. Sådan spidsen af saksen lige så stille kommer ind i modrøret, og så klipper. Man skal ikke klippe i røret selvfølgelig ikke, men ned mod røret klipper man. Sådan der. Så kan man lige give det hele en dråb lak, eller en dråb sekundlim, hvis man virkelig vil have, at det sidder fast. Men lak her kan sagtens gøre det. Og et par tørn mere for lige at fæsten det hele. Så tager vi lidt flas, og ind imellem vingerne her, der tager jeg sådan en gang holografisk angel her i guld. Sådan. Og lige breder det lidt ud, sådan en mængde, man synes, der passer. Står man op ved elven og synes, det her det er alt for voldsomt med den mængde flas i, så kan man selvfølgelig stille og roligt lige plukke det ud af vingen igen. Her der er vist taget, har jeg taget cirka 5 stråler, og så lagt dem dobbelt dem tilbage, så det ikke skrider i indbinding. Så cirka 10 i alt. Og i stedet for bare lige at klippe dem lige over, så klipper vi lige i sådan en varieret længde, så nogen stopper lidt ned i den orange vinge, og nogen kommer med op og først stopper herude ved spidsen af den sorte overvinge, der kommer på. Sådan. Så vil vi have vores blå hakkel på.
Og der kan man vælge at bruge enten en blå perlehønfjer eller en tilfjer, der er farvet blå. Man kan også vælge at bruge sådan en af de hønesadler med lidt længere fiber på. De sidder typisk bagerst på sadlen, der får man nogle længere fiber. Så der kan man tage sådan en grislig blå udgave, og den gør så meget godt. Og det der er, det er dels, så er der til flere tørn i sådan en fjer her, end der er i en perlehønfjer eller der er i en tilfjer. Og dels så er den også meget, eller meget, meget. Den er lidt lettere at arbejde med, lidt lettere at tørre og få til at ligge rigtig, rigtig pænt. Og vi vil godt have den til at fylde lidt også heroppe med det blå fronthackle. Eller, jo, fronthackle bliver det egentlig, for det bliver det sidste hackle, vi sætter på. Så sætter den på, ligesom vi gjorde med den orange. Lige fastner den med nogle tørn. Og så bukker fiberne her på bagsiden, eller på den side, der bliver ind imod røret, så ligger de så pænt igen, når vi begynder at tørre. Den er lidt lang tid, vi klipper lige væk her. Så, hackleklemmen på. Og så tager det stille og roligt med tørnene her. Så får man det der blåspættede front herpå. Og så tager man den mængde tørn, man synes, der passer. Jeg tror, det passer med at give den et tørn med. Ja, det var ikke helt ved siden af. Så er den der lige fjerner ind ved stammen. Og så har man et fint indbindingspunkt på den bare stamme derinde, så det kommer til at hæfte rigtig godt. Sådan. Klipper det overskydende fjern væk her. Så har vi orange hackle, orange undervinge, blåt hackle, og så er vi ved at være klar til at lægge den sorte overving på, som afslutning på vores forsimplede udgave. Den får lige en dråbe lak der. Sådan. Så tager vi en gang sort Marble Fox og binder ind som overving. Så lige om ikke vi kan finde noget, der passer i mængde og i længde. Det er vist meget godt det her. Sådan, og ligesom med det orange, så plukker vi lige lidt af det her underuld væk her. Og vi beholder stort set alle de lange dækhår. Sidder der et par stykker, der lige peger alt for langt ud, så fjerner man lige så stille dem. Tynder lidt ud i underulden her, indtil man synes, der er sådan en mængde og en volumen, der passer. Det var vist der, han er. Sådan en længde. Der. Det passer vist meget godt. Skal vi lige have styr på alle de her små løse. Og så vi ikke får bundet dem med ind. Der. Og så er det samme som sidst. Lige et par tørn herude. Trykker flat med neglen. Der. Strammer lidt til, uden at trække så hårdt, at I springer tråden. Sådan her. Det bliver meget godt. God, lang, tapiret vinge. Der er noget fylde på hele vejen rundt. Og der er nogle gode farver til de der laks. Orange, sort, blå deri. Lige den gule markering, enten i form af UVR-tråden der, eller hvis man havde valgt den løsning i stedet for. Så skal vi have klippet den her del væk. Og det samme igen, hvis jeg begynder at løfte i det herude, så løfter jeg i de indbindingspunkter, jeg har strammet lidt til. Og det er der absolut ingen grund til. Så jeg fører saksen lige så stille ind imod. Og så kan man lige trimme det
lidt til. Der mangler lige en. Sådan her. Så kan vi lige tage vores lak, eller hvis man er til sådan en gang sekundlim, så giver man det en dråbe på. Så er det altså med til at låse indbindingen her rigtig, rigtig fint. Sådan der. Så skal vi lige have lidt glimmer på siden af fluen. Sådan en sidelinje på fluen, der lige lyser lidt op. Der sidder lige en her, jeg skal klippe væk. Så sådan en sidelinje på fluen, der lyser lidt op. Og der lægger vi lige sådan et par stråler af det her fine mirage-tingsel på siden af den. Der var vist to der. Kunne vi ikke lige få dem splittet op? Jo. Sådan. Først på den ene side, tager vi lige siden, der vender over mod jer, og lægger op i fuld længde af vingen med den ene stribe der. I et tørn bukker den her tilbage, og et tørn. Sådan, så har vi den der glimtende sidelinje på den ene side, og så gør vi den samme på den side, der vender herover mod mig. Der. Bukker tilbage. Så er den låst. Så har vi vores sidelinje af flas her på siden af fluen, der lyser lidt op. Så kunne man godt vælge at afslutte fluen her, eventuelt sætte et conehead på for at lave en hurtig, nem, stærk afslutning. Man kan også lige vælge at tage en gang jungle cock og sætte på. Det gør vi her. Der tager vi de her kunstige udgaver i sådan en størrelse. Hvad hedder den? Den hedder extra small. Der er to styk der. Så sætter vi lige en på siden herover ved jer. Der. Og så sætter vi en på siden herover ved mig. Nå. Og lige dækker hele indbindingen der. Det tror jeg, vi havde gjort der. Sådan. Og igen, nu kunne man godt vælge at sætte conehead på, så får man den der stærke, nemme, hurtige afslutning. Jeg klipper lige tråden væk. Laver et par halsstik. Og så vil jeg lakere hovedet på den her flue. Det synes jeg, det giver sådan en rigtig flot afslutning. Og det gør jeg med en gang klar lak, sort lak og klar lak ovenpå. Så klipper jeg røret af, brænder en fin krave, og ved I hvad? Så er I klar til at smide den her i jeres flueæsk, og så tage nord på at fange nogle fisk. God, nem, effektiv måde at lave nogle godt fiskende fluer, og i en tung udgave, hvor man har det her 12 mm tungstens rør, som krop har på, for at give selvfølgelig den sorte farve, men også give vægten. Og ved I hvad? Ugens tilbud til jer, der er nok nogen, der næsten har gættet det, men det bliver altså på de her 12 mm US tubes, eller tungstens tubes er det reelt. Og det her tungstens rør, det er normalvis halvdyrt, men som ugens tilbud, der laver vi. Rørene har 10 styk for bare 30 kroner, og sammen med rørene, så får I 40 cm af det her indrør til at stoppe derinde i, så I er klar til at komme i gang med stikket og få stoppet de sidste norgesfluer i æsken, så I kan komme op og hive i nogle af de der rigtig flotte, store, blanke, dejlige fisk. Det var, hvad jeg havde til jer i den her uge opdatering. Lidt om, hvordan man hurtigt og nemt, effektivt, får bundet nogle af de her lidt større, tunge fluer til sæsonstarten op i Norge. Så se at få bundet nogle. Farveren kan I selvfølgelig vælge lige nøjagtigt, som den her sådan forsimplet Thunder & Lightning udgave, men I kan også sætte farverne sammen lige nøjagtigt, som I gerne vil og tror på. Uanset, så er ugens tilbud på de her 12 mm US tubes i tungsten, inklusiv et indrør dertil, for bare 30 kroner. Noget for dig, link hernede, ind og stop i kurven.
så har du noget at binde på og gøre dig klar til sæsonen. Silikonslange i den her 3 mm i den tyndere mikroudgave i den klare finder I selvfølgelig også inde på webshoppen, så I kan få krogen monteret godt og effektivt på den måde, I gerne vil have det. Og link til det var også hernede under. Og med det vil jeg bare sige, kan I have en fantastisk god uge, når vi kommer så langt. God fornøjelse ved fluestikket med de store, tunge fluer. God fornøjelse ude ved fiskevandet. Jeg håber, I finder en af de store, blanke, flotte fisk. Og mange tak, fordi du gad at kigge med. Kan I have det rigtig godt. Vi ses. Hej.